Vi er i S-toget linje A mod Køge. Den 17-årige pige sidder her. Hun er beruset og sover tungt, da første forbrydelse bliver begået mod hende. Ret tidligt kommer den her gerningsmand ind i toget og kommer hen og ser på hende. Hun ligger og sover. Er rimelig offensiv omkring det og få fat i det, hun har i tasken. Så han er jo rimelig stålfast på, hvad han skal have. Efter at have siddet cirka 7 minutter bag pigen, får han lirket computeren op af hendes taske, og så forsvinder han. Man kan også se, hun bemærker jo intet omkring selve tyveriet. 4,5 minutter senere kommer endnu en mand hen til pigen. Her der kan man se, at gerningsmanden tager kontakt til den forurettede pige. Da hun sådan vågner og kan sådan, høre, hvad der bliver sagt, så er det sådan noget please sex hele tiden. Han begynder at beføle hende først i skridtet og derefter på brysterne. Han sidder under nær foran hende, ikke? Og prøver at presse et lem op mod hende på en eller anden måde. Ikke? Udnytte en 17-årig piges tilstand på den her måde. Godt nok har hun fået noget at drikke, og hun er træt. Men det her, det er simpelthen, det kan jeg næsten ikke finde ord for. Pigen får til sidst sparket ud efter ham, han forsvinder, og det lykkes pigen at komme sikkert tilbage til sit hjem i Solrød. Kort tid efter anmelder hun forbrydelserne. Politiet har nu brugt mere end en måned på at finde og identificere gerningsmændene, men tilbage står stadig de ubesvarede spørgsmål. Hvem er de, og hvor kommer de fra? Og begår de forbrydelserne sammen? Det er tvivlsomt, om de kender hinanden, men dog bliver der lige viftet med en hånd. Så hvorvidt de kender hinanden, det ved vi altså ikke. Det kan vi ikke sige med sikkerhed i hvert fald.